Ja, nu tænker jeg, at jeg holder fast nu, men nu må vi hellere. Godt. Må jeg ikke sige velkommen til? Fordi der ikke kender mig, jeg hedder Jakob Højer og er ny kommunikationschef. Hjertelig velkommen til parken og velkommen til det her arrangement, hvor vi har tre ting, vi godt vil fortælle jer om. For det første har vi et nyt initiativ for vores fans. Det vil Katja fortælle om lidt sammen med Rasmus her. Så vil Jes fortælle os lidt om den trup, der skal kæmpe playoff-kampe mod Island de næste par uger. Og herefter vil Morten fortælle om den trup, der skal spille de næste to A-landskampe mod Albanien og den udsolgte kamp herinde i parken mod Portugal. Til sidst er der mulighed for spørgsmål til alle de implicerede parter, og jeg skal nok forsøge, så alle kommer til orde efter bedste beskub. Katja og Rasmus, værsgo. Hej, jamen, så tror jeg vil starte. Katja Debu. Hej, Rasmus Carlsberg. Ja. Tilbage i marts måned, der var der mange af jer, der var til stede, hvor vi præsenterede vores nye fan- og billetstrategi. Det var ligesom vores første, hvad kan man sige, stenkast for at gøre os selv mere attraktive og gøre os mere relevante over for vores fans. Sidste gang vi mødtes i august måned, der præsenterede vi vores nye fortælling, en del af noget større. Og i dag så skal vi fortælle lidt mere om, hvordan vi konkretiserer det i forhold til vores nye, kan man sige, sponsorstruktur, partnerstruktur og mere konkret. Og i den sammenhæng, der var det en fornøjelse i går at kunne melde ud, at vi har fået Carlsberg med på holdet. Det er ikke, fordi I ikke har været på holdet tidligere, men Carlsberg er med i større omfang og på en måde, hvor vi gør langt mere for fansene, fordi det er Carlsberg rigtig dygtig til. Det handler for os om at skabe meget mere værdi for dem, der bakker op om landskampene. Og det er et område, som Carlsberg sætter rigtig meget pris på, og det er noget af det, som vi også sætter pris på. Og man kan sige, hvad er det så, man skal gøre for fansene? Hvad er det for en værdi, fans gerne vil have? Klubberne har arbejdet med det rigtig længe. Vi har også forsøgt at arbejde med det. Vi har haft fans omkring landsholdet i rigtig mange år. Men ved vi egentlig, hvad det er, at fansene gerne vil have? Hvorfor er der nogle gange helt tamt? Er det på grund af spillet på banen, eller er det bare fordi, vores fans ikke er i hopla nok? Vi ved i hvert fald, at hvis vi kan få vores fans mere i hopla, så tror vi også på, at den stemning kan være der, uanset. Det kan endda være med til at skubbe spillet. Det er jo lidt banens 12. mand. Så hvis vi kan skubbe spillet i den rigtige retning, så har vi da i hvert fald en lille rolle i den kontekst. Og derfor har vi over sommeren spurgt vores fans. Vi har helt konkret spurgt 4.196 fans, har brugt 25 minutter på at fortælle os i en spørgeskema, hvad de gerne vil have. Og ikke overraskende, der svarer 42%, at de vil gerne have en bedre stemning til landskampene. De vil gerne have mere liv på stemningstribunen. Det kommer nok, det kunne vi nok godt have forklaret os selv, men hvad er det, de gerne vil have? Det ved vi jo ikke endnu. Det må vi jo prøve at finde ud af. Så på den måde, så må vi kan jo ikke præcis kreere, men vi ved, at vi har mange kreative fans. Vi ved også godt, at de gerne vil have forlænget landskampsoplevelsen, både før, under og efter. Så på den måde, så må vi prøve at finde ud af, hvordan vi kan kreere det. Og der er det fantastisk, at vi har fået en partner, som vil være med til at arbejde kreativt med den del af det. Skal jeg se, om der er andet, jeg skal huske at sige. Jo, det er vigtigt at understrege, at det er ikke bare DBU, der laver et fan-tiltag sammen med Carlsberg. Nej, vi har også de organiserede fan-grupperinger, der findes i markedet med os. Det vil sige, Roligans, den landsholdets fanklub og danske fodboldfanklubber er i samarbejde med os omkring alt det her. Så det er ikke noget med, det er et initiativ bare fra vores side. Nej, det er noget, vi har arbejdet på gennem det sidste år at få faciliteret, så vi står sammen, fansen står sammen. Så nu vil jeg egentlig bare give ordet til dig, Rasmus. Hvad betyder det her?
Hvad er stemningspuljen for noget, der står bag ved os? Jamen, det er et initiativ, vi har lavet sammen for at løfte stemningen på stadion til landskampe. Og jeg vil sige, fra Carlsbergs side, at vi er sindssygt stolte over at kan forlænge samarbejdet. Og som du sagde, så ser vi ikke os selv som en sponsor, men som en partner, der er med i det her projekt om at gøre landsholdet til noget større. Og det vi gerne gør ved at gøre stemningen større eller bedre til kampene, og som du selv sagde, Katja, så er det noget af det, som fansene har peget på. Og det kan både være, når man ser den derhjemme i fjernsyn, men også når man ser den på stadion. Så derfor har vi lavet den her flaske, som er stemningsflasken, kalder vi den. Og den kommer på markedet i en begrænset omfang til hver af de her 5 weeks of football, som der er frem mod EM i 16. Og hver gang man køber sådan en, så giver vi panten ubeskåret til en stemningspulje, som ligger hos DBU, som er øremærket til at skabe noget mere stemning til landskampene. Og det gør vi, fordi at vi er meget omkring venskab for Carlsberg og passion. Og hvis der er noget, der er en god anledning til at mødes med sine venner og dyrke sin passion, så er det lige præcis landskamp i parken. Så det vil vi rigtig gerne være en stor del af. Cool. Kom. Ja. Tak skal I have. Det var så lidt. Jeg tror, der er lidt flasker, hvis der er nogen, der skal med. Ikke til at drikke under pressemødet, men når I kan tage med hjem. Skal vi ikke gå til det handler om? Yes, du har ordet først. U21 til Islandskampen. Det er fint. Jamen, siden vi var samlet sidst her for godt en måned siden, frem mod de to afgørende kampe i kvalifikationsrunden mod Rusland og Bulgarien, de kampe blev spillet, og de forløb jo rigtig fint. Vi spillede to gode kampe, startede med at vinde 4-2 over Rusland. For dem af jer, der så det, var det en, synes jeg i hvert fald, en rigtig, rigtig god, godt spillet kamp. Det gav os allerede førstepladsen, men vi havde en kamp mere mod Bulgarien. Vi havde en uge til at øve os i nogle ting frem mod de her playoff-kampe. Vi spillede endnu en rigtig god kamp, synes jeg, vandt 7-1 over Bulgarien. Så en rigtig fin kvalifikationsrunde har vi spillet. 10 kampe, 8 sejre, 2 uafgjorte. Vi har målscore på 37-9, det mest scorende hold i kvalifikationsrunden. Jeg har brugt 37 spillere i de 10 kampe, og de strækker sig fra årgang 92 helt ned til årgang 96. Og 11 af de spillere, blot til info, er 94 eller yngre, det vil sige, at de kan faktisk spille med i næste kvalrunde. Så det vidner om det her store talentarbejde, der bliver lavet. Jamen, så nåede vi til lodtrækningen, hvor jeg i hvert fald sad med spændingen. Hvem bliver det? Det blev Island. Og de første kommentarer, man fik, var jo, det er en fantastisk lodtrækning. I store favoritter. Walk over, og hvad I ellers hørte. Og så måtte jeg jo spørge til folk, om de havde noget kendskab til Island. Nej. Okay. Så måtte jeg jo fortælle dem, at for 3 uger siden, der spillede de 1-1 mod Frankrig i Frankrig. Mod et stjernespækket fransk hold. Efterfølgende, eller tidligere, havde de tabt 4-3 til franskmændene på Island. De har kun tabt 2 kampe i år 2013 og 14. Og spillerne fra Island, de kommer fra klubber i Holland, Italien, Norge, Danmark. Vi så blandt andet Holmberg score her for Brøndby i weekend mod Esbjerg. Islændinge, skal jeg jo også sige, har før stået i vejen for dansk fodboldsucces. For dem, der kan huske det i 2011 under EM, U21 i Danmark, hvor Island i øvrigt har slået Tyskland ud i playoff-kampene med samlet 6-3. Der vinder islændinge 3-1 på Aalborg Stadion og forhindrer dermed Danmarks videre deltagelse i den turnering. Efterfølgende vandt U17-drengene fra Island, altså årgang 95, pladsen i EM-slutrunden for næsen af vores årgang 95, blandt andet med Pierre Emil Andrew Julesager på holdet. Så for dem, der ikke ved det, der venter os en svær opgave. Hvis man ser bort fra det her EM i 11, hvor Danmark var automatisk kvalificeret, og vi var værtsland, så har det kun lykkedes U21-landshold en gang tidligere at være med, nemlig i 2006, hvor det var spillere som Akker, Kalenberg, Bentner, der var med. Så vi ser selvfølgelig frem til de her 2 kampe. Starter den 10. i Aalborg. Efterfølgende skal vi op på Vulkanø den 14. oktober. Vi føler os klar. Vi har fået en masse selvtillid, og vi er klar til at blive matchet på allerhøjeste niveau og også tage næste skridt. Vi er med på, at der venter 2 kampe for at nå til Tjekkiet næste sommer, men for en ungdomslandsholdsspiller er det vel noget af det største, man kan være med til. Og her tænker jeg på matchning på allerhøjeste niveau til en slutrunde. Udstillingsvindue i forhold til karriere
og det her med som gruppe og hold og opnået sammen, som dansk fodbold forhåbentlig kan få gavn af på sigt. Så har der været snakket rigtig meget i medierne, i pressen, omkring det her med spillere på A, U21, op og ned. Og til det der kan jeg bare sige, at jeg kender godt præmissen. Morten han er førstevælger, og sådan skal det være. Men når det er sagt, så stiller vi selvfølgelig det stærkest mulige hold, der også skal slå Island. Og det glæder vi os helt vildt meget til. Og truppen, der får lov til at være med til de her kampe, er David Jensen, Jakob Busk, målmænd. Så er det Alexander Scholz, Andreas Christensen. Det er Frederik Sørensen. Det er Jannik Vestergaard. Det er Jens Jønsson. Det er Jonas Knudsen. Det er Chores Okora. Det er Risa Domisi. Det er Andrew Julesager. Det er Jeppe Andersen. Det er Lasse Wien Christensen. Det er Lukas Andersen. Det er Nikolaj Thomsen. Andreas Cornelius. Dani Amanka og Josef Toto, som skal hjælpe Danmark videre til EM-slutrunden i Tjekkiet næste sommer. Tak for det. Yes, fantastisk hold. Høj på høj til U21. Jeg skal huske at sige fra alle de spillere, som vi har udtaget, jeg kan nok ikke snakke med dem om det, men jeg er sikker på, at de er samtykker, når de ser sådan et tilbud, som Carlsberg har givet os i det hele taget. Hvorfor spiller vi fodbold? Det gør vi selvfølgelig for fans, det gør vi for tilskuerne. Vi får en forhåbentlig uforglemmelig aften, tirsdag den 14. med fuldt hus her igen, med en god stemning. Det har vi prøvet før med Portugal. Det kan vi gøre igen. Men inden der har vi selvfølgelig en kamp, som er lige så svær. Og så vil vi sige, at nu er han der igen, men det kommer vi tilbage til lige om lidt. Jeg vil ikke undgå, jeg ved ikke, om jeg har DBU-kasket på, når jeg siger det her. Men så er jeg i hvert fald fodboldelsker. Og jeg ved også, at jeg taler for min kollega over på stolen derover. Jeg tænker selvfølgelig på en kollega i dag, som ikke er begravet, bevarme vel. Men som er en ildsjæl, som har mistet sit job. Det synes jeg er ærgerligt. Og det har jeg det ikke godt med. Jeg ved, at mekanismerne, som man siger, det er sådan. Jeg har prøvet det på gang selv. Og det er en forbandet situation at være i. Om det er fortjent eller ufortjent, det er der ikke noget, der hedder i den her verden. Men tankerne er til Troels, og jeg håber, han hurtigt finder et job igen, for han er en sandsynlig rigtig god træner. Men vi skal vælge, og vi har mange valg at gøre. Nu har jeg igen det i bukkeskatten på. Forhåbentlig gør vi de rigtige valg. Det er sådan her tilværelsen, at du har valg. Og jeg tror ikke, det er nogen hemmelighed, når jeg siger, at det valg, vi gør relaterende til den måde, som vi vil spille fodbold på, det er, at vi går ud fra forskellige parametre, det vil sige først og fremmest det, der hedder fodboldformåen, og det vil sige det teknisk-taktiske, hvor vi så forudsætter, det er der, hvor vi ikke har sådan en stor indflydelse, men vi kan selvfølgelig kigge på spillerne, at de er fysisk klar, at de er mentalt klar, og at vi ikke behøver at motivere. Jeg synes, motivere, det er et ord, som spillerne selv skal stå for. De skal selv motivere sig, og hvis de ikke er motiveret, når de møder op i Helsingør, jamen, så skulle de ikke være mødt op. Lad os være enige om det. Så det ord bruger vi ikke. Vi er som trænere til at inspirere, så vi får bedre fodboldspillere, men som sagt også bedre fodboldhold til de opgaver, som vi nu engang har. Hvis vi valgte anderledes, bare for at nævne et eksempel, for det er de valg, vi gør, og det er godt for noget, men det er helt sandsynligt også dårligt for noget andet. Hvis vi ville have duelspillere, som var bedre end Krondali, Kallenberg, Christian Eriksen, bare for at nævne et par stykker af dem, og vi ville ud og spille på den måde, hvor vi ville gå ud og spille mere på det fysisk, end måske på fodboldformåen, så er der ikke plads til de tre spillere. Det er indlysende. Men selvfølgelig er der også noget, og det kalder vi så begrænsninger, som de ikke har. Så vi forsøger selvfølgelig at komme til at spille på de præmisser, som vores hold nu engang står for. Og det lykkes også de fleste gange. Og når jeg så nævner, at de skal være fysisk klar, så handler det selvfølgelig om, at de er måske ikke verdens bedste duelspillere, men de er i hvert fald løbevillige, de løbestærke spillere, som er nødvendige i moderne fodbold. Vi vil også meget gerne søge efter fart. Det har vi måske også manglet i sidste kamp. Og når I først hører de spillere, vi har udtaget denne her gang, så er der et par stykker, som er forholdsvis hurtige, som vi ser det, både med og uden bold. Og det er en vigtig del af fodbold, ikke kun i selve boldomgangen, men også i omstillingssituationen. Men det, vi søger egentlig for at vinde fodboldkamp, det er jo balancen hele tiden. Og det var også den balance, som I så, vi søgte
og som jeg synes også vil ramme det i kampen mod Armenien. Fordi det handler jo om hele tiden, at som sagt, vi skal vinde. Det handler hele tiden om, at vi har de spillere, som kan være de balancespillere, som der er. Så kan det altid diskuteres på mange parametre, hvem der måske udgør det bedste hold. Vi går altid ud fra vores eget spil, men tager selvfølgelig hensyn, som jeg har sagt flere gange, til modstanderen. Og det har vi absolut også grund til i de næste par kampe. Hvad har jeg så selv personligt lavet, efter jeg tog afsked med spillerne efter Armenienskampen? Jeg har været til FIFA-kongres, og det kunne være, og det kan jeg se umiddelbart, når jeg kigger ud over, der er nogle fodboldnørder heldigvis, som måske godt kunne tænke sig, hvad var facitlisten fra det FIFA-møde. Det var ikke fordi, der var så meget overraskende, synes jeg. Jeg synes, først og fremmest, så var det sgu meget rart at høre fra modstanderens træner, nu da han lige havde taget afsked med jer, måske også nogle andre, der skriver om kampen, at det var fuldt fortjent, vi vandt over Armenien. Sådan så vi den også. Så det er jo en god ting at få bekræftet, også for modstanderen efter et stykke tid. Men ellers så fik vi jo bekræftet det, som vi indimellem kalder den globale fodboldsudvikling. Og den globale fodbolds, svært ord, globale fodboldsudvikling er jo lige med, at der er ikke ret store forskel på holdene. Tænk tilbage på alle de kampe, der blev spillet af 8. de 8, de gik i omkamp, for eksempel. Og det vil der også gøre i kvalifikationen. Der er så lidt forskel på de forskellige hold efterhånden, og vi så det selvfølgelig tydeligt, da Albanien slog Portugal med 1-0. Hvad også er vigtigt, det er, at de fleste mål og dermed kampe afgøres i anden halvleg. Og mange mål, dobbelt så mange mål, som blev scoret i 2010 for eksempel, hvor der blev scoret 15 mål, nu bliver der scoret 32 mål af indskiftere. Det viser bare, at fodbold er et fysisk spil, hvor alle er i fysisk god form, men når koncentrationen på et eller andet tidspunkt grundet også manglende fysik, og der kommer friske folk ind, eller der kommer folk ind med nogle andre kompetencer, eller der kommer folk ind, så vi kan skifte systemmæssigt osv., som for eksempel en Vive og en Kallenberg viste mod Armenien, så er det det, der afgør fodboldkampen. Og det vil sige, dem, som er på bænken, det prøver vi også at forklare i vores regi, de er lige så vigtige som starterne. Og de skal være skarpe, og de skal være klar, når de kommer ind. Der kan det ikke hjælpe noget, at man har nogle typer på bænken, der er hovski-snovski, og siger, ja, det er også for dårligt, jeg ikke startede. Du startede netop, fordi du er en type, der kan ændre kampen, og derfor har vi dig på bænken, og derfor har vi dig fra starten. Du startede ikke fra starten, fordi vi tror ikke på, at du har kapaciteten til at starte og være afgørende over for spillere, der er friske. Det er meget simpelt. Og statistikkerne viser jo mere eller mindre, at man har ret. Men cirka 2/3 af alle mål bliver scoret i anden halvleg. Vi scorede 171 mål. 106 bliver scoret i anden halvleg. Og den sidste halve time, der bliver scoret et par 80 mål, så vidt jeg husker. Så det vil sige, at det er i den sidste del, at kampen bliver afgjort, om det er indskifter, eller om det er det fysiske, der gør det. I hvert fald, det er noget, som er utrolig vigtigt. Så reservespillere findes ikke mere. Vigtige indskiftningsspillere, det er, vi skal forholde os til. Vi synes selv, skal vi ikke kun slå os på skulderen, men vi synes, og det er også bare for at vise det her spørgsmål om balance, at hvordan kunne det lade sig gøre i den 49. minut, at Armenien scorede et mål? Det var chokerende på bænken, kan jeg godt sige det. Jeg troede, det var løgn. Det må jeg indrømme. Jeg kiggede lige et par ekstra gange op på tavlen og sagde, kan det være rigtigt? Fordi indtil det havde vi haft den balance, som også er så vigtig, at du er godt styret, og der er nogle spillere, som har større ansvar og større kompetencer til at gøre det, når modstanderen får vores banehalvdel at angribe på. Det så vi mange gange også til VM. Det var egentlig også bekræftende og dejligt at høre, at træneren for måske det bedste kombinationshold i verden, Spanien, da han blev spurgt om, hvorfor fejlede I? Hvor han klart og tydeligt sagde, ja, vi har også problemer med at finde rum og skabe chancer mod de der 4-5-1 eller 5-5-0 hold, eller hvad det nu er.
tænke sig nogle af de bedste. Hvad skal vi andre så ikke sige? Det er svært at komme til mange chancer, især i en starten af kampen. Det skal ikke være undskyldninger, men det hele tiden skal man selvfølgelig sørge for, og måske også på dødbolde, hvor der også bliver scoret mange mål, og være den bedre, kan man sige. Ellers har spillet jo mere eller mindre ændret sig til at blive et meget fleksibelt spil. Vi snakker om talkombinationer osv., de flyder hele tiden. Spillere er blevet taktisk klogere, er blevet teknisk bedre osv. osv. Men heldigvis var trenden fra at afslutte VM, og det tror jeg, vi så alle sammen. Og det er jo der, vi forhåbentlig skal fortsætte. Trenden var, at folk ville vinde, frem for at de ikke ville tabe. Det vil sige, at vi havde et positivt form for fodbold, som forhåbentlig i den her globale fodbold, den fortsætter. Vi fik også sidst, det kan jeg ikke undlade at sige, og jeg tror også, jeg har sagt det på gange før, da vi ændrede vores indfaldsvinkel til testkampe. Dem har vi så ikke nu. Men det er sjovt at kigge tilbage på de kampe, vi havde mod Slovakiet for 2 år siden, hvor vi tager 3-1 efter egentlig at, da vi spillede med, hvad skal man sige, plan A, var foran mod Slovakiet, men tager så 3-1. Og lignende 2 år efter spiller mod Tyrkiet, hvor vi burde ikke have tabt, i hvert fald have uafgjort, men lad det ligge, det er altid irriterende at tage selvfølgelig. Men hvor vi igen får afprøvet nogle ting, og det vil sige, kampen, hvor man tager, selvom man vil vinde, var lærerig for den næste kamp. Især taktisk var det utrolig vigtigt, at vi fik spillet den kamp mod Tyrkiet. Så det er bare for at give et indtryk af, hvad er testkamp i det hele taget, nu om stunder. Ikke kun for os, for alle. Det er ikke meget, man kigger på resultatet. Det er, når man får lov til at teste, til at kigge på præstationer, hvad kan vi tage med til de næste kampe. En cadeau til spillerne, og det er noget, vi får brug for i de næste par kampe også, det må være indlysende, det er også, at moralen og vindermentaliteten, den var fantastisk. Med de arbejdsbetingelser, vi får, og som jeg så den og fik bekræftet efter kampen, bliver vi samtidig også nyt for straffespark til Lasse Vibe, og vi får underkendt et mål, som Kron Dahl spillede. Der skal man have moral til at komme tilbage. Det er ikke bare sådan at knipse med fingrene. Så den del af det selvfølgelig er vigtigt, og det er den del, som vi absolut skal tage med i det næste. Som bliver vanskeligt. Jeg tror aldrig, jeg har været med til at skal spille en vigtig kamp på udebanen lørdag aften, og så allerede på tredje dagen skal spille en vigtig kamp i Parken. Med andre ord, vi plejer altid at have 3 dage ved slutrunder, for eksempel, imellem kampene. Og det kan jo betyde, at måske en spiller, som har fået en lille skade, ikke når at blive klar. Det betyder i hvert fald, at restitutionsmulighederne de er mindre. Det er det samme for vores modstandere, kan vi sige. Og der kan man mere eller mindre spekulere på, hvorfor skal det være sådan? Hvorfor kunne vi ikke få en dag mere, så vi spillede onsdag? For jeg tror nemlig, at det, som klubberne vil opnå med det, det er, at de får deres spillere hurtigt hjem. Ja, men har vi en spiller, som måske lige mangler lidt, men som har måske et eller andet, der ulmer, så er vores kamp også vigtig. Og der vil vi måske bruge ham med tirsdagen med større risiko, fordi så han bliver skadet til weekendens kamp. Jeg synes ikke, det er gennemtænkt rigtigt fra klubbernes side. Det er dem, der bestemmer mere eller mindre, at man vil have dem så hurtigt hjem som overhovedet muligt. Jeg tror, det havde været bedre, hvis man havde givet landsholdene 24 timer mere restitution, og så havde man måske undgået, jeg siger ikke, og håber selvfølgelig ikke, at det er således, at vi på grund af det får skader. Albanien, altså det har altid været svært sted at komme, lad os være enige om det. Hvis vi ser på Albanien, hvis der er nogen, der er interesseret i jer, der hører, er der nogen, der er interesseret i at høre om Albanien, eller er der noget, I har sat jer ind i selv, eller hvad? Jeg ved det ikke. Men det er i hvert fald det bedste albanske hold, jeg har mødt. Jeg har mødt dem et par gange, og vi har ikke tabt til dem endnu. Vi har vundet et par gange 3-0 hjemme, og vi har vundet dernede 2-0 og spillet 1-1. Men det her hold, det er et globalt fodboldhold. Det er spillere, som for nogle vedkommende ikke er født i Albanien. Jeg tror, at nogle er født i Kosovo og er flygtet osv., men mange er i Schweiz. Sikkert grundet nogle politiske forhold. En del spiller i Grækenland. Italien. En af dem så vi i går. Sarna anfører, en spiller for Lazio. En del spiller i Tyskland, Tjekkiet, Kroatien. Det vil sige,
det er global fodboldspillere, som, og så igen styret af en god italiensk træner, som er blevet klogere, som er blevet dygtiggjort ved, at de bliver matchet, ordet som Jes også brugt, i bedre turneringer end selvfølgelig den albanske turnering. Så det er ikke kun resultatet, sådan umiddelbart, da vi hørte det, nu har de slået Portugal, for Portugal har altid været et hold, der starter lidt langsomt. 4-4 mod Kyberen, tror jeg, på et eller andet tidspunkt. Jeg kan ikke huske, om det var sidst. Jeg slår det op i statistikkerne, men i hvert fald så har de altid haft det svært. De plejer altid at komme jo, det ved vi. Men det er et godt hold, og nu har vi har set nogle kampe selvfølgelig, og de har mange strenge at spille på. Portugal tror jeg ikke, vi behøver at sige så meget om. Det, som interesserer os sådan umiddelbart mest, det er egentlig, vi kender den nye træner. Han har været træner i portugisiske topklubber igennem mange år, og nu har haft Grækenland selvfølgelig. Men hvad vil han stå for? Er det et portugisisk hold, der kommer her og vil spille frem over banen, efter at have tabt den første kamp? Det er trænerens første kamp. Så den kamp, de spiller nede i Frankrig, vil selvfølgelig mere eller mindre give et lidt tydeligere billede på, tror jeg, hvad de vil her i parken. Så det er mere eller mindre det, vi skal kigge på. Ikke så meget på, hvad Portugal har gjort under VM, eller hvad de har gjort i andre testkampe osv. Så det handler mere om, hvad den nye træner vil. Vi har skiftet ud på nogle positioner i den foreløbige 22-mandstrup, som vi har udtaget. Vi går sådan umiddelbart ud fra, at vi sikkert udtager en eller to. Vi har også nogle problembørn, var jeg ved at sige. Jeg har også nogle med stadigvæk spørgsmålstegn, om de når bliver klar. Har nogle skader, nogle muskelskader, og der kan man aldrig være sikker. Men i hvert fald har vi som målmænd Jesper Hansen, Kasper Schmeichel og Stefan Andersen. Så har vi forsvarsspillere, har vi Andreas Bjelland, Daniel Lager, Kian Hansen, Nikolaj Bøjle, Peter Ankersen, Simon Kjær og Simon Poulsen. Det er mere eller mindre de otte forsvarsspillere. Midtbaneangreb er Christian Eriksen, Jakob Poulsen, Lasse Schøne. Ajax, som jo spiller i aften, har lidt problemer med lysken. Jeg tror, han er tvivlsom i aften, og dermed muligvis også til vores samling. Lasse Wibe, Pierre-Emil Højbjerg, Thomas Kallenberg, William Kvist, Martin Braithwaite er kommet sig over skaden. Ikke, han var ikke med sidste gang. Krondeli, Niklas Bentner, og så kommer vi til manden over i hjørnet der. En anden, jeg vil ikke sige, som kommer fra samme hylde, mere eller mindre, som vi har nappet fra Jesses hold, som vi var skadet sidste gang, Josef Poulsen og Uffe Bæk, de to sidste, som er talenter. Og hvad er så et talent? De fleste i Danmark, tror jeg, siger, og det er jeg inkluderet, at talent det er en med en god teknik. Når vi går sådan lidt til bunds i det, hvis jeg ser deres karriere, nu har Uffe haft lidt skader osv., så tror jeg mere, at det er spillere, der vil det her. Som ikke kun siger, at jeg vil være A-landsholdsspiller. Som arbejder stenhårdt for at komme i den situation, som de nu er kommet i, de to. Det handler om mentalitet. Det handler om det, jeg startede med at sige. Jeg skal ikke motivere. Jeg skal ikke motivere Uffe. Han motiverer sig selv. Vi skal sørge for, at han har nogle gode arbejdsforhold. Og vi skal sørge for ham at gøre opmærksom på, hvad der kræves, og vise ham vejen sammen med hinanden. Derfor er de to spillere kommet så langt. Man siger altid, at talent vinder over arbejde, indtil talentet begynder at arbejde. Det er et tydeligt eksempel på det, de to, både Uffe og Josef. Samtidig bringer de det med, som vi har søgt. Og de bringer ikke kun det med, fordi Uffe og Josef er ikke kun nogen, der kan løbe hurtigere. De kan også løbe hurtigt med bolden. De kan score mål. Og de har commitment. Hvad vores hold har, og har endnu mere brug for. Og så er det imponerende, at de ikke er ældre, end de er. Og hvis jeg spørger Uffe om han er udlært, nej. Og det bliver du for øvrigt heller aldrig. Men du vil meget gerne gøre det fantastisk godt hver gang. Og nogle gange lykkes det, og andre gange lykkes det ikke. Vi kræver ikke, at de er oppe og ringe. Vi kræver, de tager det med, som de har vist på U21, og de viser dagligdagen i klubberne. Jeg har ikke fået snakket med Uffe endnu, jeg vil vente til sidste år. Jeg har snakket med Josef, og det er det, han skal tage med. De har nogle begrænsninger. Vi har også nogle af de ældre spillere.
De har måske flere begrænsninger, men det er ikke dem, vi skal kigge på. Vi skal bruge det, de netop lige nu er rigtig gode til. Og derfor har vi udtaget dem. Okay. Før vi åbner for spørgsmål til Morten, synes jeg egentlig lige, vi skal se Uffe heroppe. Og et par spørgsmål til dig, Uffe. Den første reaktion, du var ikke med på den første liste, men på den anden. Hvad tænker du? Jamen, det er rigtig stort for mig. Det er klart, det er en kæmpe drøm, som går i opfyldelse. Det er det, jeg har ligget og drømt om, da jeg var lille og så landsholdet spille i fjernsynet, så det er kæmpe stort selvfølgelig. Og nu har vi snakket lidt om fans og behovet for, at der er god support fra lægterne. Hvad betyder det for dig som spiller, at der er gang inde på tribunen? Jamen, det er et ekstra plus, kan man sige, i kampe. Specielt i kampe, der ligger lige på vippen, så kan man få et boost, hvis der er god stemning, og man føler, at man har folk i ryggen. Jeg synes egentlig kun, det kan være et plus. Jeg har det sådan personligt, at hvis jeg for eksempel spiller på udebane med FC Nordsjælland, og der ikke er så mange fans, så ligger egentlig ikke så meget mærke til det. Det er mere, når man så endelig lægger mærke til det, så får man bare det ekstra pust i ryggen. Hvad er det vildeste, du har oplevet som fans har lavet, om det så er for Nordsjælland eller U21? Ej, det må næsten have været med Morten, med Ligalandsholdet i Mexico, hvor vi spillede for, hvor meget var det, 45.000 tilskuer, tror jeg. Og de var alle sammen mod os, kan man sige, en sjov oplevelse på et stort stadion også. Så det var helt sikkert en sjov oplevelse. Mod Portugal, der skulle de meget gerne være med os. Inden vi åbner for spørgsmål, så har vi faktisk et par fans i blandt os. Jeg håber egentlig, vi har mange fans, men vi er et par særlige fans blandt os, som har vundet adgangen til at være med i dag og stille spørgsmål til Morten. Det har de på landsholdets fanklubs hjemmeside på Facebook. Så første spørgsmål til Tobias. Er det dig? Og det er til Morten. Så træder jeg ud til siden, tror jeg. Jamen, du har allerede været lidt ind over det før med Portugal og deres nyeste tilkom af Fernando Santos. Det er mit spørgsmål, det er nu her, hvor de har tabt deres første kamp, der har tabt deres træner på deres nye, som egentlig har meget succes på banen. Hvad vi skal kigge efter, når vi skal spille mod Portugal, om vi skal være bange for den nye spilstil, som Portugal kom ind over? Godt spørgsmål, men hvad bruger ordet bange, når du snakker om fodbold? Jamen, du har ret. Altså, derfor nævner jeg også. Det havde måske været lidt simplere og lidt nemmere, hvis de havde vundet over Albanien, og højst sandsynligt mine kolleger var blevet. Ham kender vi, ham har vi mødt nogle gange, både til EM-slutrunde og i kvalifikationen. Jamen, den her træner kender vi kun fra... Jeg har mødt ham i Champions League, tror jeg, med Ajax på et tidspunkt, han spillede, var træner i Porto. Men det er så flere generationer siden, vil jeg sige. Men vi har set ham præstere med Grækenland sidst her under VM jo. Så vi ved sådan lidt om systemmæssigt set måske, men så igen, her har han med andre spillere at gøre, måske også mere og bedre også angrebsspillere, end Grækenland har, uden at fornærme dem. Så har de altid spillet meget kompakt ud fra eget forsvar, kan man sige, hvor portugiserne af natur er rigtig gode tekniske spillere, som godt vil frem over banen, som man siger. Ikke? Men heldigvis, som jeg også nævnte, og der var det også vigtigt, at i første omgang, vores scout, som skal næres i kampen, hvor de spiller nede i Frankrig, den her testkamp, at han kommer hjem med de rigtige informationer, og at vi selvfølgelig som træner også dagen efter har mulighed for at se kampen. Og så derudaf tage vores lærer, men den vil ikke være anderledes end andre gange. Altså vores indfaldsvinkel, som jeg siger, det er de valg, vi gør, og det har nogle konsekvenser, det har nogle minuser, det har nogle plusser. Men vi har det godt med det, og det er også de spillere, vi har udtaget, som har det godt med det, at vi vil spille vores spil, om muligt, men vi vil selvfølgelig tage hensyn til, at for eksempel Ronaldo, som jo ikke var med i den første kamp mod Albanien, men som i øjeblikket åbenbart i hans klub sparker den ind i kassen. Så ham skal vi kunne håndtere som hold selvfølgelig, hvis han spiller. Så det er de spekulationer, vi har sådan lige nu, når du spørger. Hej Morten. Hej. Jeg vil gerne spørge, om du tror, det bliver afgørende for vores kvalifikation, at det holder den start 11, du stiller med nu, de stort set alle sammen spiller fast for deres klubber. Hvorimod VM-kvalene, som glippede jo, der var meget, mange spillere, de spillede ikke fast for deres klubber. Ja, men jeg tror også, vi må lære at acceptere i den her fodboldverden, hvor der bliver spillet hav af kampe, at spillere ikke spiller alle kampe. Det kan også have nogle fordele. Jeg sad for eksempel i sidste uge og ærrede mig over, at i 23. minut kom Kronedale ind og skulle spille for Celta. Det synes jeg var en dårlig idé. Jeg synes, han har spillet nok.
Og da vi samtidig ved, at han har lidt skrøbeligt knæ, så synes vi, det var ærgerligt, at han så gik ind og lavede den der fantastiske tekniske detalje. Ikke? Det holder så vågne, vil jeg sige. Men der er nogen, der spiller mindre selvfølgelig, ikke? Men altså, jeg tror, det er et spørgsmål om at spille nok, hvad der så ligger i det. Vi har før haft en diskussion, skal vi tage spillere med, der ikke spiller eller spiller for lidt osv., men det er meget individuelt, og det handler også meget om, hvilken position han spiller. Ikke? Altså, en Daniel Lager behøves ikke at spille så meget, som jeg vil tro, en Uffe Bæk skal spille, fordi Uffe Bæk spiller på et område, hvor der er meget lidt tid og plads, og han skal være fit, han skal være skarp, mens Daniel Lager spiller mere eller mindre også, for han kan se hele spillet foran sig, hvor mange gange han har nogen, der vil sparke ham ned hele vejen rundt omkring ham. Så der skal man være mere skarp og spille flere kampe, tror jeg. Så det er svært at definere, men vi må også acceptere, og hvis du spørger den svenske træner eller andre fra måske mindre lande, så vil han også sige, at vi er nødt til at acceptere en gang imellem, at vores spillere måske ikke spiller så mange kampe, fordi det er vores bedste spillere, og derfor spiller de også på A-landsholdet. Nu skal jeg ikke styre eller kontrollere noget som helst. Ordet er frit. Hvem vil have det først? Der er en mikrofon, I lige får, når I der bliver markeret hernede. Morten, nu nævnte du selv Daniel Lager. Han siger selv, at der går 3-4-5 uger før han er på toppen igen. Hvad er dit indtryk af ham efter hans comeback i Superligaen igen? Jamen, jeg mener, han skal holde op med at sige, at han ikke er i form, for det, jeg siger, det er, at han er i form. At han så bliver bedre form måske om 2 eller 3 måneder, ja, så er det juleferie, hvad så? Nej, han er god nok nu, og han skal fokusere på det, som han kan, og så er det mig, der tager ansvaret for, om jeg vil spille med ham eller ej. Spørgsmålet er nu, og det er måske et endnu bedre spørgsmål, undskyld, jeg tager det ud af munden på dig, det er, kan han spille 2 kampe? Det er måske et andet spørgsmål, især når jeg beskriver den situation, vi er i, at vi har meget lidt restitution. Og det kan også være for andre spillere. Og det kan godt være, at vi vælger at sige, ved du hvad, vi satser på den her spiller i den kamp, og vi satser måske på en anden spiller i en anden kamp. Og der er det heldigvis sådan, når jeg ser ud over den trup, vi har udtaget nu, hvis alle så er klar, og vi måske udtager 1 eller 2 mere af det, så siger med dem, som er så synes jeg, at vi er usandsynligt godt besat og har hele paletten, efter vi også har fået de unge med ind, som har den fart, vi har fået Martin Braithwaite tilbage. Så jeg synes, vi har mange muligheder, og det er dem, vi skal bruge. Og dem skal vi måske også bruge med, at jeg siger ikke, at vi lige pludselig spiller, hvis det ikke er nødvendigt, med 2 forskellige hold, mere eller mindre. Men der er ingen tvivl om, at vi realiteterne siger os måske fysisk, at der er nogen, der ikke kan spille 2 kampe. Hvor ser du Nikolaj Jørgensen? Han nu har gjort et par gode indhop for FCK og siger selv, at han er klar til at spille 90 minutter. Han må vel også være inde i overvejelserne til en af de ekstra pladser? Eller ja, synes du, at han har spillet for lidt til at kunne komme på landsholdet allerede? Nej, det handler ikke. Vi kender Nikolaj ikke. Han har ikke været så heldig på landsholdet. Lad os være enige om det. Jeg tror heller ikke, han er tilfreds med det, han har præsteret indtil nu. Og han har også været uheldig i vores regi at blive skadet et par gange. Men altså, han har fantastisk talent, som jeg også siger, og vi håber alle sammen, at han nu kommer igennem en periode, hvor han spiller hele tiden og ikke får de der skader. Så er der ingen tvivl om, så kan han vise mere, end han er en af profilerne i Superligaen. Men lad os enige om, det er jo ikke nok jo. Altså, han skal være mere end det. Altså, han skal vise sig også internationalt. Man kan ikke være tilfreds med at være en profil, det er Uffe heller ikke. Det er der, hvor han er lige nu. Men det er klart, han skal gøre opmærksom på sig selv, også internationalt. Men det er et godt spørgsmål. Det er selvfølgelig, han er inde i billedet, det er klart. Morten, umiddelbart så ser det ud til, at du kun har udtaget en højre bak, Peter Ankersen. Er det en højre bak mere, du skal have? Ja, det er det. Det er en af positionerne. Og Lars Jakobsen, sådan som jeg kan se, så har han ikke spillet siden 23. august. Er han fuldstændig ude af billedet? Nej, han er absolut ikke. Så det er en af de spillere, som vi selvfølgelig afventer, det er klart. Altså, det er fint, vi får unge spillere med stor energi og entusiasme, og de bruger også hovedet, det ved jeg også, på fodboldbanen. Men det er rart at have nogen med, som måske også kan bruge hovedet for de andre, må jeg sige. Rutinerede kræfter osv. Og som sagt spiller vi 2 kampe. Lars træner, de har Europacup, og de har kamp i weekenden, så vi vil tænke på, at han er i fuld gang. Og hvornår var det, du siger, at han spillede den sidste? 23.
Et tillægsspørgsmål, Morten. Kian Hansen, han har spillet en del på den defensive midtbane i Frankrig. Næsten kun spillet den. Ser du også ham på dit hold til at kunne spille den position, eller ser du ham kun som midterforsvar? Jeg ser ham som begge, men han er udtaget mere som midterforsvar. Og han har speed. Han er hurtig. Hvorfor? Jamen, du var inde på det lidt før omkring Portugals Cristiano Ronaldo. Du sagde, det er vigtigt at lukke ham ned eller have styr på ham. Hvordan gør man det, når det er verdens bedste fodboldspiller, der man er op imod? Det skal du ikke stille spørgsmål til mig, så skal du have fat i Lars Jakobsen. Det skal I så vel have fat i ham, eller hvad? Eller hvordan, hvad er dine tanker om, at vi har en verdensstjerne? Jeg synes, vi har... jeg ved godt, han havde et par chancer, og vi var heldige i EM, hvor han brændte på et par store chancer. Jeg synes ellers, at vi har haft godt fat i ham. Det siger ikke, at vi har det næste gang, for det er en fantastisk fodboldspiller, selvfølgelig. Og bare det, han får jo også ind i overtiden sidste gang, det ville selvfølgelig så ikke afgørende med frisparket. Men det er klart, det ansvar har alle spillere, og det er ikke, altså, der er ikke et spørgsmål om, at vi mandsforflækker ham. Men der er selvfølgelig nogen, der kommer mere i hans opgivelser end andre. Og, ja, Lars kender ham i hvert fald, og han kender ham. Det var lidt videre til det, som jeg spurgte om før med Portugal. Men tror du, det vil få indflydelse på, at Fernando Santos han har karantæne i de her 8 spilledage? Du mener, at han ikke kan agere fra... Om det vil påvirke i vores spil, at vi skal slå på det, at det måske kan hjælpe os videre? At han ikke vil være på sidelinjen? Sådan umiddelbart ikke, altså der er jo, jeg ved ikke hvordan landet ligger nu, men jeg kan da huske, at jeg på et eller andet tidspunkt uretfærdigt blev smidt op på tribunen. Og jeg skulle sidde heroppe og kigge mod Sverige, ikke? Altså hvor vi lige pludselig var bagud 3-0, indtil jeg fik ringet til de andre, så fik vi 3-3. Ej, det passer nu ikke, det klarede de godt nok selv. Jeg ved ikke hvordan det er, men det er klart, selvfølgelig er det et handicap. Det er et handicap. Normalt er der ikke kommunikation fra en træner i karantæne, så aftalerne skal falde på plads, og du kan ikke lave alle aftaler jo, men i hvert fald så må man gå ud fra, det er jo derfor jeg sidder der, det er en fordel, at jeg er der jo. Sådan tror jeg også portugiserne tænker, men de kan så ikke bruge det. Morten, har du fået nogle meldinger fra Bayern München om, hvordan Pierre Emil skal, hvor meget han skal spille her i efteråret? Tænker du på hos os, eller? Mere hos dem. Nej, det tror jeg heller ikke, at de vil fortælle os, fordi de skal vinde fodboldkampe, og som du ser, hvis de har skadespillere, så kører de ny. Og det er jo mere eller mindre det pres, de er ude for, de spiller også mange kampe, men lad os håbe, at han får lidt spilletid, som han har fået indtil nu. Det er jo det eneste, vi kan håbe på, mere eller mindre. Morten, der plejer altid at være en masse spillere, eller nogle spillere, som ikke spiller i deres klubber, eller som er skadet, og en masse ballade og sådan noget, men hvor tæt er du egentlig på at have den optimale situation denne gang? Altså, både Bentner og Akker spiller, og... Ja, det tør jeg dog nok give svar på, du, fordi der kan ske meget jo. Vi har på sin vis heldigvis jo spillere, der spiller europæisk, og vi har alle spillere, som forhåbentlig kommer til at spille i weekend, der kan ske... Altså, Vi som træner omkring A-landsholdet har været mange gange i den her situation, hvor vi sådan umiddelbart tror jeg ikke, eller I kan se på mig, at jeg er ikke i dårlig humør i hvert fald. Men det kan godt være, at jeg er det på fredag. Og i hvert fald er det et stykke tid, fordi at lige pludselig så kommer der afbud. Og så har vi siddet og planlagt en hel masse og udtaget nogle spillere netop til det. Og så må vi begynde at planlægge igen. Så. Men kunne vi forestille os, at alle var med i lejren på mandag, så synes jeg, det ser rigtig godt ud. I forlængelse af det, altså, man har tidligere set i jeres kvalifikationsrunder, at I har brugt op mod 35-40 spillere i løbet af en kvalifikation. Hvad betyder det for at kunne holde det antal nede og have kunne udtale de samme hver gang? Ja, jeg tror, at jeg kan huske de første 5-6 år, da jeg var i det her job, der tror jeg, at vi brugte 30 måske eller sådan noget. Det er klart, fodbold er et holdspil, så jo mere du spiller sammen, jo flere der har spillet sammen, når for eksempel Uffe kommer ind på holdet,
kender hinanden, jo nemmere er det for ham også, hvis der lige pludselig kommer for mange nye samtidig ind. Og det ser vi endda også på de her roller, der roterer hele tiden, at så spiller de med fem nye i 3-4 dage efter. Det giver sådan et afbræk i selve spilleflowet, synes jeg, når jeg ser dem i hvert fald. Så kan det være fornuftigt nok fysisk set. Men selvfølgelig er det en kæmpe fordel, hvis du kan, sådan er det også på klubhold, kan du spille med de 16-17 spillere hele turneringen igennem, og ikke skal bruge 25, så er det selvfølgelig en fordel. Lasse, jeg ved ikke sgu ikke, om den virker. Lasse Vibe havde et ret succesfuldt indhop herinde, og han ser rimelig varm ud i Sverige. Skal han spille helt op i front, eller forestiller du, at han skal spille nogle andre pladser, eller hvordan ser du hans situation? Nej, jeg tror, altså, det er jo det, vi forsøger hele tiden i hvert fald at pege os ind på, hvor spillerne er bedst placeret, hvilke positioner de er bedst placeret. Lasse Vibe er jo en flagrende type, jo. Og når du skal bruge ham, så skal han også have lov til det, jo. Hvem ser du om spillet op, ligesom i slutningen af Armenien-kampen, ved siden af Bentner, eller i stedet for Bentner, eller fordi der skiftede lidt formation? Ja, det har du ret. Vi spillede jo mere med to angrebstyper, kan man sige. Men han får jo lov til, hvad skal man sige, også stor det energi og entusiasme, han nu engang har. Det får jo lov til, og jeg flyder rundt jo. Altså at finde rummene selv, kan man sige, ikke? Og derigennem gør det svært. Også på et tidspunkt, hvor modstanderen selvfølgelig er mere træt end fra første minut, ikke? Dermed ikke sagt, at han ikke kan spille fra første minut. Morten, hvad er det, du leder mere efter udover en højre bak? Er det en midtbanespiller? Nu kan jeg se, Simling er heller ikke med, men han er kommet i gang i Ajax. Kigger du også mod ham? Jamen altså, det er jo ikke nogen hemmelighed. Hvorfor venter vi? Vi venter selvfølgelig på grund af, at vi lige havde indsigt i de spillere, som er skadet, blandt andet Sjøne, som måske er den, som er mest tvivlsom, som jeg ser det umiddelbart nu. Og så kan vi sige, jamen, hvor har vi så behov i tilfælde af, at de spiller og så ikke spiller. Ikke? Og det kan være på midtbanen. For midtbanen er jo mange gange de her allround-spillere, ikke, som kan spille mange forskellige positioner. Jo. Men i hvert fald højre bak, der skal vi have en spiller mere. Og det er jo tydeligt, hvem det kan blive. Det er enten Lars Jakobsen eller det er Daniel Vaz. Så det behøver vi ikke at spekulere så meget over. Det kan I tro. Spørgsmål til Uffe. Tak. Du får lov at tage resten af pressemødet. Jamen Uffe, du blev faktisk spurgt allerede i går ude på Farum Park efter jeres kamp i går omkring det her med landshold, om det var noget, du var begyndt at tænke på. Men du sagde faktisk, at du følte dig klar allerede der. Vidste du noget, eller er det bare noget, du har gået og håbet på i lang tid? Jeg vidste ikke noget som helst. Jeg fik det først at vide, da jeg kom her, så jeg vidste ikke noget som helst. Men det er klart, som jeg også sagde i går, så føler jeg mig klar, og jeg har fået en god start sammen med resten af holdet. Men hvornår jeg skulle udtages, det var op til Morten, og det er jo så heldigvis blevet nu. Hvad er det, der lykkedes så godt for dig i den her sæson? Jamen først og fremmest har jeg jo holdt mig skadesfri. Jeg var ude i 2,5 år, fra april til april, men siden da, jeg tror, at anden gang jeg var ude, der gav vi den ekstra tid, hvor jeg kunne genoptræne mine muskler ekstra meget, så jeg kunne være ekstra robust overfor, når jeg kom tilbage at spille. Og det har fungeret rigtig godt. Jeg har følt mig rigtig stærk næsten lige fra jeg kom tilbage, og har, synes jeg, siden da lagt på i mit spil, og har også fået krydret det med nogle mål her i starten af den nye sæson, så det har været rigtig positivt. Uffe og Jes og Morten er her. Det er Katja og Rasmus også i forhold til stemningspuljen. Så kom op og snak, hvis der er nogen af dem, I lige vil have et par efterfølgende spørgsmål til. Og ellers tak, fordi I kom. Og ja.